Der var en, der havde spurgt, hvordan I lavede min grød. Vi skal køre et klip lige herover, mens jeg snakker, så I kan få et bedre view af de forskellige fire ting. Men ja, jeg laver lige hurtigt en depth, mens jeg står og snakker, så kan det køre nogle klips over. Mig jeg står og laver det, så man kan sige, at I får en eller anden form for videoforklaring, samtidig med en oral taleforklaring. Så det vi gør, det er, at vi tager en lille kasserolle og vejer vores havgrøn. Den eneste grund til, at jeg lige pt vejer min havgrøn, det er, at jeg godt kan lide at have en speciel mængde væske til min havregrød, så jeg får den bedste konsistens. Så jeg plejer at tage ca. 80 gram havregrød, og til det så tager jeg ca. dobbelt så meget væske, jeg bruger personligt mælk, så det betyder, at jeg skal bruge 160 gram mælk. Hvis jeg gerne vil have det lidt tyndere, så tager jeg bare lidt mere mælk. Hvis jeg gerne vil have lidt tykkere, så tager jeg bare lidt mindre mælk. I kan også bruge vand, hvis I hellere har lyst til det. Jeg kan bare godt lide den, man kan sige, at den cremighed, den får af at bruge mælk i stedet. Det vi så gør, det er, at vi tager den over varme, så tilsætter noget salt, en meget, meget lille smule sukker, bare lige for at øge det sødheden. Så når grødens temperatur er øget en lille smule, så tilsætter jeg en smørklat for at creme den endnu mere op, og fordi jeg bulker lige pt, så det godt at få nogle ekstra kalorier. Så når den er nået en god varme, så putter jeg en flat top protein scoop med Body Labs Whey 100 med protein ellersmag, putter ned i, rører rundt, og hvis jeg føler, at den ikke har den rigtige konsistens, så venter jeg, holder den på varmen, indtil den har et rigtig konsistens. Så overfører man grøden til en skål eller en flad tallerken, hvis man er lidt mærkelig. Og så herefter, så tager jeg, peanut butter på. Lige pænt, så har jeg den, der hedder Chocolate Crunch fra Body Lab. Den er ikke lige så god, som den er normale, så den vil jeg nok anbefale mest. Og så pænt har jeg også Salted Caramel Zero Topping, som jeg også synes er rigtig, rigtig god. Så der kan I bare smide en masse på, hvis I har lyst til det. Det kommer helt an på, hvor mange kalorier I har at arbejde med, og man står en mængde i kemi på jeres havregrød. Så det var egentlig det. Jeg tror ikke, der er så meget andet til det. Velkommen til den her vlog. Det er en mærke intro, men hey. Også noget, jeg glemte. Shoutoutet. A-Kroman var personen, der først gættede sangen AO Technology med Milo, som var den sang, der blev spillet i klædet for ikke sidste vlog, men i sidste vlog igen. Good job til dig. Nu skal vi spise. Udover havregrød drikker vi sådan en her coffee and milk. Oh, coffee and cappuccino. Ice coffee. Woo. 7 kroner netto. Eller netto. Det er så det er godt. Især fordi det smager ligesom dem fra Starbucks. En majpind i hvert fald. Morgenmad. Nu skal jeg læse op. Jo. Vi får noget tøj på. Nu tror jeg faktisk, at jeg hopper ned og bliver klippet, og skal alt det her lange hår af. Det bliver rigtig, rigtig dejligt. Prøver vi lige at lave en Max Tuning transition. Så vi der. En af grunden til, at jeg faktisk hopper ned og bliver klippet nu, det er, at jeg har fået min studenterhue. Ikke student endnu, men jeg har været oppe og hente den, så jeg har den derhjemme. Og da jeg prøvede den til hue, størrelsesprøvning dag, eller hvad fanden man kalder det, der var min hår meget kortere end det her. Så størrelsen passer ikke, fordi jeg har så langt hår. Så stolten skal lige passe, så vi skal lige noget beklippet. Så jeg faktisk kan passe min studenterhue til, når jeg bliver student. Ja, lyder det ikke smart? Det lyder pisse smart. Så blev det lidt flottere. Nu skal vi lige have lidt frokost, og jeg tænker, da jeg spiste til lidt i går, jeg tror faktisk lige hurtigt, at jeg spiser til frokost. Vi har meget lidt af sådan noget overskudsting tilbage, og så har jeg noget salt og nogle alle mulige mærkelige ting. Så alt hvad jeg har brug for, har jeg faktisk til det, så jeg ikke behøver at købe noget. Hov, der var lige mine høretelefoner. Så det spiser vi til frokost. Yes. Det minder langt mere om sådan en amerikansk comedy roast, bam bam, hvor niveauet er horribelt lavt. Altså nu har jeg et forslag. Hvad med, at vi bare lod valg med at lade politikerne roast hinanden, og så bare fik ved 4-8 stand-up-komikere ind til afslutningsdebatten, og så bare roast dem rigtigt og rive dem et nyt fucking røvhul. Jeg skal ikke nå derind. Jeg vil godt sætte dagen af til det. Jeg kan godt. Kæft, hvor det er perfekt, mand. Og mens vi så bruger 10 måneder på at lade den der kommission fylde ud, vil det så ikke være super smart at lytte til fagfolkene?
Jeg har fået læst op i en lille times tid nu. Nu vil jeg lige sidde og spille i 20 minutter, inden jeg skal gøre klar til at tage på arbejde her fra 15 til 18. Jeg tog lige en ekstra vagt, så jeg er sikker på, at jeg har nogle ekstra. Hvad hedder det? Monitors, dollar dollar bill, y'all. Som jeg ikke synes, vil sige det, til her når ferien starter. Så det bliver fedt. Forhåbentlig skal vi mig og Sonja ud at rejse til august. Vi ved ikke, hvor hen nu. Vi har tænkt på enten Rom, Paris eller London. Sådan jeg har været både Paris og Rom. Og ingen af os har været i London, så det kan godt være, det er der, vi tager hen. Men det kigger vi på til den tid. Så arbejder 5 til 18, så tror jeg bagefter, jeg skal op og træne med Jakob og Lukas. Hvis Lukas den kæmpe bum skal og svare. Han har ikke svaret nu. Jeg har skrevet til ham 4 gange. Klokken er næsten, klokken er 2. Han kan forhåbentlig ikke sove nu stadig, men han skal jeg skrive til. Og så tror jeg, vi har tog op og træner i et mindrecenter op i køkkenmodshallen, hvor Jakob han træner gymnastik. Der er ikke så meget udstyr, men det giver man en chance for at forklare, at man ikke har brug for høj vægt og fancy udstyr for at bygge muskelmasse. Så jeg glæder mig til det kommentar i senere video. Så på vej på arbejde, I kan ikke se mig overhovedet, men ikke for sent. Bare lidt sent ud af døren. Ja, jeg skulle lige spille lidt ekstra, spille det der Dish Jam, fordi jeg fik smæk. Så var jeg nødt til lige at vise, hvad jeg kunne. Det kunne jeg så ikke, så jeg tabte igen. Men på vej til arbejde, 3 timer, hurtigt hurtigt, så skal vi op og træne. Så er vi hjemme igen fra arbejde. Klokken den er 6:30. Jeg glemte mit navnskilt. Men det vi skal gøre nu, det er at vi skal pakke hurtigt, hurtigt, hurtigt. Så skal jeg være med Lukas op i fitten til en lækker træning. Jakob skal ikke med. Han kunne ikke i dag, og vi skal bare normalt op i normal fitnesshoved, ikke over i Gøngemosehallen. Men derfor kan jeg stadig godt snakke om det der med ikke at skulle bruge så meget vægt. Ikke at skulle bruge sådan noget fancy equipment. Og bare fokusere på sådan noget som form. Så det bliver nok det, der bliver snakket om under træningsklipsen. Så nu vil jeg lige sætte kameraet til opladen en lille smule. Der er ikke super meget strøm tilbage på det, fordi jeg har brugt det forholdsvis meget i dag. Så håber jeg, det er også en lækker lang video så. Så det får lov til at sidde og oplade, mens jeg skifter tøj. Så skal jeg lige bare afsted. Så har jeg haft min badebuks på i dag, fordi hvorfor ikke? Yes. Min ben ser faktisk meget ud i dem. Det kan man ikke. Ikke fordi de ser så store ud lige nu, men yes yes. Så på vej i fitten. Lukas han er også på vej lige nu. Vi skal op og træne ryg, bagskulder, biceps. Det bliver fedt. All grey, everything. Næsten. Min sko er hvide. Okay, så er der ikke nogen reception lige nu. Men så er man nødt til at tage sit kort igennem for at komme ind. Jeg glemte min taske. Fuck. Goddag alle sammen. Og velkommen til den her video. Jeg håber, I har nydt den indtil videre. Det, vi skal snakke om i dag. Og jeg prøver faktisk lige noget andet lige nu, i stedet for at sidde og se videoen, mens jeg sidder og laver kommentarer, så laver jeg det bare sådan frit, før jeg faktisk skal begynde at redigere videoen. På den måde, det bliver lidt mere sådan. Det bliver ikke så meget lige så under et tidspres, som jeg har, når jeg kun har de der 4,5 minutter, som træningsslipsene normalt varer. Så på den her måde, nu kan jeg sådan sætte træningsslipsene efter, hvor lang tid jeg faktisk har snakket, så det er super fedt. Det bliver stadig på gefylen, men vi håber stadig, det bliver godt. Det vi skal snakke om i dag, som titlen nok også peger lidt imod, det er, hvorfor jeg i hvert fald personligt synes, at vægten, man træner, ikke betyder særlig meget. Det betyder noget, helt klart, det betyder ikke særlig meget. Der er rigtig, rigtig mange, og det. Yes, og det er ikke for at se ned på det på nogen måde, for det er en rigtig, rigtig, rigtig god måde at gøre det på. Men det der med, at man skal lave 5x5, det gør man den ene uge.
Så gør man det, det gør man måske 2 uger på 5x5 på bænk med 70 kilo. Ugen efter, eller 2 uger efter, så går man op til 72,5 og gør det samme. Det er en rigtig, rigtig god måde at lave det der progressive overload, så man bliver stærkere, og man er sikker på, at man bliver ved med at øge vægten. Men jeg synes også, at nogle gange kan det blive lidt for meget. En person, jeg synes, der gør det lidt for meget, er Matt Ogis. Jeg kan godt lide ham som person. Jeg kan godt lide den information, han giver ud. Men det der måde, at han, når han laver pull-ups, at han sætter 350 gram på, på sine pull-ups. Og det forstår jeg simpelthen ikke. For mig giver det slet ikke nogen mening at gøre på nogen måde. I mit hoved er det næsten 100% umuligt at lave præcis den samme teknik i hver eneste rep, i hver eneste set, til hver eneste træning. Så på den måde kan du aldrig nogensinde være 100% sikker på, at det er det samme, du gør. Du kan aldrig være 100% sikker på, at lave f.eks. pull-ups, du kan trække dig lige præcis det samme sted op, hver eneste rep, som du gjorde i sidste træning. Og nogle dage er man også bare stærkere end andre. Der var f.eks. i dag, hvor jeg scorede 120-6. Det er 4 uger siden, og jeg har ikke været tæt på det siden. Så det der med at sætte meget, meget lidt vægt på, synes jeg simpelthen ikke giver nogen mening, at dagens form aldrig nogensinde er den samme, og måske korter nogle reps, så man ikke, som man kan sige, ens bevægbane, det er i hvert fald det danske term, ikke er lige så langt på nogle reps, og længere på nogle andre. Så det er sådan lidt, ja, det kan være min mening, men jeg synes stadig, at det er en rigtig, rigtig god idé at gøre, specielt som naturlig, er det en god måde at være sikker på, at man bliver ved med at overload musklen. Noget andet, jeg også har lyst til at snakke om i forhold til det der med, hvor meget vægt man bruger, når man træner, er, man kan sige, det der udtryk, som I sikkert aldrig har hørt, det der leave the ego at the door, så det der med at smide en masse vægt på, og så ens teknik ikke er lige så god, som hvis man havde mindre vægt på, synes jeg også er helt utrolig vigtigt. For op i mit hoved giver det egentlig kun mening, at hvis man kigger på det der med træning, musklen skal bruges for at vokse. Så hvis man ikke bruger musklen, så vokser den ikke. Så for eksempel det der med at smide en masse vægt på bænk, og bare fyre lortet op, og presse lortet op, men du bruger meget mere din frontdel eller din triceps til det, i stedet for at bruge brystet. Så kan du for eksempel være en idé at gå lidt ned i vægt, lære at lave scapular retraction, og så bruge brystet i stedet for, og så være sikker på, at man får en maksimal kontraktion i brystet i toppen. For så er man sikker på, at man faktisk bruger brystmusklen, og ikke sin skulder og sin triceps. For mig giver det kun mening, og det er også derfor, jeg ofte ikke selv bruger særlig meget vægt, udover måske, når jeg laver det der styrke, 3x3 og så videre, hvor formen godt kan break lidt ned. Men det giver også meget god mening, når man er oppe i de der høje procenter. Men I ser mig ikke særlig ofte lade min form altså break ned, eller gå ned, eller blive dårligere, hvad man skal kalde det. Fordi det er så vigtigt for mig, at jeg faktisk bruger musklen, så er jeg sikker på, at den vokser. Jeg ikke bare bruger alle de andre muskler, som ikke rigtig er meningen. Så ja. Den sidste ting, jeg lige hurtigt vil gå over, det er komfortzoner. Og hvorfor synes jeg, det er også utrolig vigtigt, at man går ud fra sin komfortzone. Det er helt forståeligt, hvorfor folk godt kan lide at være i sin komfortzone. Det giver også meget god mening i navnet. Det der med, at man er i en zone, hvor det er komfortabelt at være. Der er ikke noget pres, der er ikke noget. Man er komfortabel, hvor man er. Og det er også helt forståeligt, hvorfor det er meget rarere end at gå ud for den. Men man bliver ikke et bedre menneske, man bliver ikke et større menneske, man bliver ikke et stærkere menneske, hvis man ikke går ud fra sin komfortzone. Så det er man nødt til at gøre, ikke kun i centret, når man tager ekstra vægt på, eller laver nogle flere reps, eller laver nogle supersæt, og virkelig får presset sig ud, så ens åndedræt er under besvær, og alle mulige forskellige ting. Men også ude for centret. For eksempel, hvis man har svært ved at møde nye mennesker, det der med at gå ud sin komfortzone, gå ud og møde nye mennesker, og finde ud af, det faktisk ikke er så galt. Og så efter det, så rykker man til og roligt ens komfortzone, så den bliver større, større, og de flere ting, man gør, er i ens komfortzone, som til sidst ender med at være helt normale ting, som man har helt normalt ved, og man er komfortabel ved. Så det synes jeg også er utrolig vigtigt. Det var sådan lidt et overall mærkeligt commentary, hvor jeg bare havde nogle ting, jeg lige havde lyst til at snakke om, men jeg håber, at I tænker over de forskellige ting, både når I træner, og så i hverdagslivet. Men jeg håber, I har nyt videoen indtil videre, og så håber I nød resten af videoen. Mange tak, fordi I gav os med.
Hold da kæft, et pump. Men vi er færdige med dagens træning sammen med Lukas. Det blev lidt langt, fordi vi snakkede bagefter, men det er sgu også fint. Vi fik lavet alt det, vi skulle ud over læg til sidst. For jeg har lidt ondt i hovedet lige nu, så det valgte jeg at droppe. Så kører det bare i morgen i stedet for. Det er også helt fint. Så passer det også med, at jeg ikke skal lave læg på benedag, så det er egentlig fint. Det lyder, der er mange, der synes, at det er fedt at lave læg på benedag. Det synes jeg personligt ikke, for jeg synes ikke, at jeg kan squeeze min læg lige så meget. Men det er nok bare mig. Nu skal vi lige hurtigt op i Fakta og købe nogle bønner. Det tror jeg egentlig er det. Og så tror jeg, jeg har det hele til tortilla, som vi skal hjem og lave nu. Vejret er også super dejligt. Jeg står her i tanktop og tights, og det er ikke koldt. Kæft for det fedt, når det er sommer. Kæft for det fedt, jeg snart er færdig i gymnasiet, selvom det er meget en mærkelig følelse. Det er virkelig mærkeligt. Mig og Lukas står lige og snakker om det. Det er virkelig mærkeligt, det der med, nu har man vågnet op til skole, siden man var, for mig i hvert fald, 5 år. Og hele vejen op til nu, hvor jeg er 18, næsten 19 år. 19. til oktober. Så nu vågner jeg op til ingenting-agtigt noget. Altså, jeg har ikke noget skole, når jeg vågner op. Jeg har ikke noget, jeg skal lave, når jeg vågner op. Udover de dage, hvor jeg skal arbejde. Det er virkelig mærkelig følelse, men samtidig en rigtig fed følelse. Et hurtigt tip til, når I laver tortillas, og hvis I er ligesom mig, og ikke kan lide jeres tortillas hårde, så put noget vand på, inden I putter dem i ovnen. Det gør dem bløde, så når I tager dem ud af ovnen, så de er dejlige, wavy og dejligt bløde. Men, vil jeg personligt synes er meget bedre, når de er helt hårde, så det er så nemmere at rulle. Og sådan. Så det var lige en måde at slutte videoen af på. Lige tortillatip der. Jeg er jo mexik. Nej, ikke mexikaner. Men ja, jeg tror faktisk, at jeg vil slutte vloggen nu. Det er faktisk ved at blive sent. Jeg tror, klokken er ved at være lidt over 11 lige nu. Ja, og jeg skal læse en lille smule op til oldtidskundskab. Så jeg skal have startet på den her video. Redigeringen af den her video. Så jeg sagde godt nok til mig selv, at jeg ville starte eller lave selve commentariet her til aften. Men det bliver sgu nok ikke til noget, for mit hoved er sådan lidt. Trykker lidt, og jeg har nok brug for at gå lidt tidligere seng, end jeg plejer. Jeg plejer at gå i seng omkring kl. 2, fordi jeg sidder og arbejder indtil der på min hjemmeside, som jeg er begyndt på at lave nu, hvilket kommer op om et par uger. Måske i slutningen af sommeren vil alt, jeg arbejder på, lige nu være klar. Det håber jeg i hvert fald. Så synes jeg helt klart, at jeg skal følge mig på Instagram, fordi der kommer jeg til at lægge noget op, især på min story. Men som måske nogen har regnet ud, så har jeg lavet en t-shirt til min eget mærke. Mærket kommer bare til at hedde Kjeldgaard Fitness, fordi det der starter mig selv som lidt eller noget Kristin Guzman, som startede med Guzman Fitness eller Kristin Guzman Fitness. Så den er faktisk på vej nu, min bulkordner. Med flere t-shirts. Så det kan I se frem til. Den er, synes jeg selv, rigtig, rigtig god kvalitet. Og det kommer til at være en billig pris for så god kvalitet, synes jeg i hvert fald selv. Det jeg har sagt til mig fra starten af, det er, at jeg gerne vil sælge en god kvalitet t-shirt, ikke kun t-shirt, men træningstøj generelt, til en lav pris, fordi jeg ikke føler, at træningstøj skal være super dyrt. Nu bliver man til at tælle alt for hårdt, fordi jeg har siddet og snakket, men det er fint. Så det synes jeg helt klart er noget, jeg skal se frem til. Den kommer nok til at ligge på max 249 kroner. Men det kommer nok til lige, når man siger, starter salg på den, til at ligge til 199. Jeg har helt klart fokuseret på, at den skal, man kan sige,
tæt om skulderen og tæt om armene. Den skal sidde godt rundt om, den skal hug lats, og den skal være tæt om brystet. Og så er den lidt smule længere, som der også er rigtig, rigtig mange, der godt kan lide. Forhåbentlig har jeg nailet, man kan sige fittet, så mange af jer kan lide det. Det startede med en sort og hvid t-shirt, og så senere kommer der nogle forskellige ting på. Og hvis der er nogle ting, I ønsker, jeg måske kunne kigge ind i at lave, om det er nogle tights, eller det er drop, armhole, tanktops, eller hvad fanden det er, så sig endelig til. Skriv mig en mail, hvis jeg har nogle gode idéer, eller skriv en kommentar, et eller andet. Det vil hjælpe mig rigtig, rigtig meget. Og så giver mig også en idé om i forhold til, hvad I ønsker for noget træningstøj, så jeg måske kunne lave. Så jeg vil gerne sige tusind mange gange tak for at give sig med. Det betyder helt utrolig meget, at I gider at se min video, se min dag, se mig, se dem stå og snakke, træne, alle de der forskellige ting. Det gør mig rigtig, rigtig glad. Meget glad, jeg tror. Så mange tak, fordi I gad at se med. Hej.